Christina, bare bliv stående der. Så kalder jeg. Hej. Hej. Hvordan går det så? Har du ikke noget? Nej, det er sådan. Det er fedt. Du kender, du må bare få en mønne, hvis der. Jeg vil gerne. Hvis du kan. Hvis du kan. Han er henvist til at kigge. Han er værelse her. Han kan få en. Christina! Det er nu. Nu. Og jeg skal give de røgne i tasken. Jeg fisker det. Ja, men lige nu, hvis jeg går på røgne. Hvad er det siden på? Bare ikke lade snæske. Nej, det gør vi ikke. Østervej 160. Ja, og de har sagt, at du skulle tage herned? Jamen, de har sagt til mig, at de ringede dagligt. Det er det i hvert fald fortalt mig. Men om det passer, ved jeg ikke. Jeg ved ikke, kan du se, at de har ringet til jer? Jeg kan prøve at spørge min kollega. Jeg er vildt klar, det er. Nå, okay. Jeg kommer kun i gang med, men jeg skal okay. Lige undersøge dig. Hvad er dit navn? Det er Kjeld. K-J-L-D Andersen. K-J-L-D Andersen. Ja. Hvad er det der? Det er det, de sover. Der er kun én seng. Jeg opkædede dig ind i min kollega, han sov lige med nogle andre. Jeg har ikke hørt noget om det. Okay. Du har heller ikke snakket med en sagsbehandler. Nej, kun på Grøn Bøstervej 160. Altså socialrådgiver der, og så min kontaktperson. Ja, og de har fortalt, at du kan flytte ind her? Nej, de har ringet. Altså, de vil ringe. Altså, de har ringet til jer. Ja. Det er det, jeg har sagt. Okay. Og så vil jeg bare høre om, hvor langt det er nået? Ja, præcis, ikke? Ja. Fordi så bruger et andet sted midlertidigt, så sover jeg lidt ude og sådan noget. Ja. Det er fint nok. Vejret er jo fint nok. Så. Men det kan jeg næsten på forhånd sige. Det er lidt svært at oplyse om, for jeg lige nu, at
alle op på kontorgang, jeg er gået hjem. Ja. Og sidder sagsbehandler. Nå, fordi klokken den er så mange. Klokken er så mange, så skal du komme om formiddagen. Hvornår er det bedst at komme så? Jamen, det er vel sådan, det er vel 10-11-siden om formiddagen, jeg tror. Så jeg kommer igen i morgen 10-11, der, og så hører jeg. Eller du kan ringe hertil. Jeg ringer, så ringer jeg. Kan du give mig nummeret til? Ja. Er det sådan de tre madrasser, der bliver lagt på gulvet eller hvad, så om natten? Ja. Er det bare, at folk kommer og... Jeg er lidt træt, at der er taget på mange stoffer. Og også pæderne ligger uden for gulv for fortoget, ikke? For freden? Nå, det er et spørgsmål på rørpropper, så... Det er pænere, end jeg troede, faktisk. Okay. Der er lukket fra klokken 6 til klokken 6 til 8. Altså klokken 18 til klokken 20. Nå, okay, 6 til 8, ja. Er det på kraft? Hvad synes du om den der? Jeg tænkte, vi skulle købe en ordentlig læs af den. De havde alle mulige forskellige typer. Tusind tak. Det går jeg mellem 10 og 11 år. Ja. Kan de svare på det? Super. Jamen, tak for det. Tak. Tak for det. Vil du blive her og spise dig? Det er faktisk ret god. Hvad har du lyst til? Jeg har lyst til at se ud i den der park her. Jeg tror ud i parken, hvad hedder den?
Valbypark. Assistens Kirkegård. Den park er sød derude. Det er det i aften.